som det ser ud, BT, så har vi ikke nogen admins. Ja, det er satme dejligt. Der er ingen blå mænd med blå hatte, eller sådan noget. Blå kvinder med blå hatte. Den lille. Er det ikke bare blå hatte, de har på? Ja, lige meget. Telefonen, den bliver ved med at ringe. Og ringe. Hallo? Hallo? Hallo, hvem har vi igennem der? Vi har Mads Klink igennem. Hej! Jeg vil sgu lige give en hilsen til min gode kammerat Kasper, som ringede ind før. Han hedder Kasper Rahn, og han er sgu en flot fyr, og han skal sgu bare have nogle søde piger her i Viborg i aften, hvis det er noget, der kan lade sig gøre i radioen. Ja, det er live, så det bliver sendt ud med det samme. Jamen, det er da så godt. Hej! Ja, Der bliver skrevet ind på chatten. Det er Tvilling B, han skriver. Stakkel tror, mig selv bliver for fuld til at håndtere jobbet. Jeg tror aldrig, man bliver for fuld til at håndtere jobbet. Eller måske er jeg. Og lyst til en smuttur til Slagelse, så skriv gerne til mig i privaten. Jeg vil nå det stadie, hvor Fluffy de gerne ville have mig. I am Fluffy, and it's growing bigger.